Hej, jeg fik sindssygt god respons på min videoblogs, jeg lavede derude at rejse, både i Berlin og i Marokko. Så derfor så vil jeg prøve at lave nogle videoblogs her fra København af, hvor jeg tager med ud og viser, hvad jeg skal, og bare generelt, hvad der går bag bloggen. Og i dag der skal jeg faktisk mødes med min fotograf, Benjamin, og lave et shoot. Og så skal jeg hen og hente noget tøj fra Tom Hilfiger. Så jeg prøver at tage jer med og ligesom vise jer, hvordan den her dag kommer til at fungere. Dog så gik jeg i seng klokken lort i går, så jeg tror det er tid til et koldt bad, sådan så jeg lige kan få freshet mit look op. Nå, jeg som alle andre dødelige mennesker starter morgenmaden ud med noget lækkert. Den her gang så er det ris med laks. Meget originalt. Jeg er typen, der bare ikke kan spise morgenmad uden at se noget tv-program her. Det er sådan noget Housewife noget. Det er nærmest en naturlov for mig. Altid middag foran tv'et. Så har jeg fundet de her styles frem fra Tom Hilfiger. Det kan faktisk have nogle helt nye styles, de har fået. Nu skal jeg bare finde ud af, hvad jeg gerne vil skyde billeder med i dag. Personligt er jeg ret vild med den her denim jakke. Jeg ved ikke, om man kan se den gennem plastikken. Det er ikke så meget for at åbne dem, før jeg rent faktisk ender med at bruge dem. Det bliver nok heller ikke shortsene, da det er selvfølgelig for koldt til det nu. De her er virkelig fede, de her bukser, men jeg tænker, vi må gerne beskyde, at det er lidt varmere. Så jeg tænker måske noget i stil med enten den her, og så denimjakken over. Eller måske den lyse med denimjakken over. Slet ikke beslutte mig. Jeg tror, jeg prøver begge dele. Jeg har nok endt med at vælge den her jakke, den er ret fed. Den er faktisk også fra Tom Hilfiger af. Den passer ret godt til tidspunktet lige nu. Jeg kommer sikkert til at gå rundt med den på gaden åben, da den bliver for varm. Ellers. Jeg er ret nær til at skyde nogle billeder med den. Jeg er vild med, at den her trøje, den har de her til tommelfingrene. Det er ret fedt. Så har jeg fået barberet mit skæg og har valgt mit tøj fra Tommy, så nu er jeg faktisk bare klar til at mødes med en fotograf og få skudt nogle fede billeder. Og så er jeg mødt op med min fotograf Benjamin i bloggen. Så vi skal egentlig bare få skudt nogle rigtig fede billeder. Han har forresten fået en ny linse. Det er en ret vild linse, så det bliver spændende at få lavet nogle nice billeder med det. Ja, vi er inde på Strøget og prøver bare at finde en nice location og få skudt billederne i. Og vejret er super lækkert i dag. Nå, så fik vi skudt nogle billeder ved Marmorkirken dernede. De blev egentlig okay. Der var bare ret mange mennesker, så jeg tror, vi rykker os hen et sted, hvor der ikke er lige så mange. Sådan, så vi ikke skal holde pause, hver gang der kommer nogen foran kameraet. Det blæser sindssygt meget, det er faktisk ret irriterende. Det er ikke så smart, når man har en frisyr som mig. Vandhår. Sindssygt de gode billeder, den tager også. Min fotograf, han har så optur over sit nye kamera. Altså, det er så vildt. Eller over sin nye linse. Wow. Det der er med det her kamera, eller det her linse, det er, at den gør baggrunden helt vildt sløret, og kvaliteten er bare sådan virkelig sindssygt. Det er derfor, han er ret... Og den er tung. Ja, den er tung. Og så koster den også lige omkring 500.000. Hvad det hedder, han har en Instagram, så den linker jeg til nederst herunder. Sådan så I kan se den, og så går man til Instagram bare generelt tjekke det ud, han laver arbejde. Han har været ude at rejse rigtig meget, så er der rigtig mange naturbilleder. Ja. Det er med her. Okay, de her billeder, de er bare blevet for sindssyge.
Nå, nu skal jeg ind til et PR-bureau og hente nogle bioeffektprodukter. Og det er herovre. Så åbner den automatiske der. Når jeg så er nede hos Mild PR med søde Annette herovre. Og skal lige hente nogle ting fra mit yndlings hudplejemærke Bioeffekt, som I kan se her. Så det er bare ret lækkert. Og så har de også Bjørn Axen. Den er hårbørste, det er faktisk den eneste, jeg bruger hver eneste dag. Og så den her Something Cream Antifrizz, den er også ret nice at bruge, synes jeg. Faktisk hver eneste dag også. Og hårolien. Der er nogle ret spændende ting hernede, så det er lækkert lige at få givet op på det. Nå, så man må ikke ryge på video, hvad du gang i, Benjamin. Det skal I ikke gøre nogen af. Anyways, vi var nede og hente nogle produkter. Bioeffekt. Og så har de også fået nogle andre lækre produkter, så det er spændende. Og det er ikke spændende. Jeg kommer ind bare til at fortsætte det program, jeg har kørende med Bioeffekt og deres lækre produkter. Vi vil egentlig bare gerne få skudt billederne færdige. Vi har skudt en masse gode. Mangler bare lige et par få til. Og så er vi faktisk færdige for i dag. Eller noget at stå. Helt sikkert. Men vi skal herover. Vi skal hen. Nå, nu skal vi ind i et andet PR-bureau og lige hente noget nyt fra Tommy, jeg lige skal få skudt i. Foruden det allerede har på. Nå, så er vi inde hos Tommy Showroom og hente noget tøj, som vi skal få skudt i. Så har man også set det. Det er noget, designer her på et hus. Nå, jeg tror, vi har fundet en gade. Har vi ikke det? Jo. Er den her gade ikke ret cool at skyde på? Ja. Der er ret lyst. Det passer ret godt. Jeg har faktisk skiftet ind i noget andet tøj, som er den her. Vi kan se det, men det er den her bomberjakke fra Tommy. Så er fotografen også entusiastisk. Sindssygt. Hold kæft, hvor. Den er virkelig gået op på gear. Når vi er faktisk færdige med at skyde billederne, vi har lige fået skudt dem her med bomberjakken. Så ja, der skulle jeg lige mødes med en veninde en dag, men hun aflyste, så jeg tror egentlig bare, at jeg smutter hen på en café for at blogge lidt og redigere den her video færdig, så jeg gerne kan lægge den op til i dag på YouTube. Vi sidder bare og kigger på de færdige billeder. Jeg synes, du var på Benjamin. Sindssygt. Jeg kan slet ikke fjerne øjnene fra det. Vi sidder herinde og kan slet ikke komme over, hvor nice billederne er blevet. Det er virkelig blevet godt. Jeg tror, det er godt købt, Benjamin. Vi siger thumbs up for den nye linse herfra. Så er dagen over. Jeg har fået blogget lidt, og nu er jeg i Illum. Og skal egentlig bare hjem og få lavet billederne færdige.